Min datter, hun er 25 år gammel, hun giver ikke synge med hendes gamle far. Ja. Så det kan godt være, at jeg får en stand and replacement her. Det skal vi få. Vi skal snart på fjernsyn igen. Det nummer, der drejer sig om en lille pige i Belfast i Nordirland. Hun bliver lidt træt for alle drenge, de driller hende, og de hiver i hendes hår og sådan ting. Ja. Det er sådan en gædesang, en børnesang. Men i stedet for det er en børnesang, Van Morrison, Mick Jagger, Rod Stewart, nogle af de top har faktisk indspillet den nummer. Så jeg er ikke det eneste, der har forstand til at give det børnenummer tilbage til børn. Og det er til Ola. I can Det var her. Gud, stå hen. Ved du hvad, jeg har aldrig været så nervøs i min liv.